Ja, jeg Hej, skulle ikke velkommen begynde til en nu. video. I dag der spiller vi Peace, eller Fortnite, med nogle af mine venner. Og det skal nok blive sjovt. Vi spiller Peace for til jer, der ikke lige ved, hvad vi spiller. Det må vi sige os. Wow, jeg bliver bare destroyed. Mikkel, er du der? Hey, jeg er lige i gang med at lave en TikTok også. Ja. Han er lige der. Ja, fuck, jeg bliver flækket. Han er også meget god. Med en ødelagt mus i forskel. 100. Bare lige, han er god til at være... Han er god til at Free Fire. Vi har mor. Nej! Wow, what the fuck, man? Selvfølgelig så er jeg lige gennem, eller vendt mit kamera forkert. Han kommer derop. Han er her. Hov. Nå! Hvilket han er low. Oh my god. Så holder du pumpen ude, Milan. Ja! Vildas mode. Oh my god. Jeg går for et slip på Milan. Oh my god. Kæft, jeg var irriterende. Det er heller ikke rigtig godt for mig. Hvad sker der med ham der? Den der. Jeg skulle bare lige have sat telefonen væk. Han kommer der. Der var han. Shit, jeg blev klippet. Nej, nej, nej. Gutter, I lige med på en TikTok for det? Ja, ja. Ikke så længe. Oh my god, Stop hvad mig. lavede det der? Hvor? Og god, så kan man få lov til Altså, mit headset er lige gået ud, så... Ja. Bagfra. Ja, wow, det der har jeg så ikke lige opdaget. Bedre. Nej, det er jeg ikke. Han kommer bagfra igen. Han kom lige der. Nej, hvad lavede jeg? Men det var vist ramt. Det var lidt en bashing, det der. Jeg lavede ikke med dig. Fokus, jeg fik et chok på. Jumpscare. Bro, var lige ved at dø. Du har været... Vi har muren. 52. Ikke helt.
Fuck. Okay, for me now. Oh, What the fuck are you doing? okay. Nej. Det må jeg undskylde. Det er min skyld. We're getting cooked. Jeg er så lort. Jeg kidnapper dig. Hey. Han finder dig aldrig. Slet ikke fordi jeg ikke kan se mit name. Nej. Ja, selvfølgelig var han der med. Den lille... What the fuck? Nej, what the... Bomberklart. Wow, 137 på. You got clear. Okay. Jeg er enig. Bro. Mikkel, du vinder. Måske ikke. Nej, det gør vi ikke. Kæft, Jeg gik efter det flip der. I må ikke lige skyde mig. I må ikke lige... Okay, bare gør det. Okay. Oh my god. Bomberklart. Det klipper jeg lige. Det skal jeg lige klippe. Hvad Hvad? slettede du? Jeg skulle lige klippe, da jeg sagde bomberklart. Det tror jeg lige, jeg klipper igen. Sådan her. Jeg vil ikke gå fri. Oh my god, det er ikke min skyld. Jeg er seriøst, jeg lader. Det gør jeg så ikke. Okay. Nej, så hvorfor vidste jeg bare? Kom så, Mikkel! Jeg ved det er bedre. Nej! Fuck mine! Jeg må lige reset. Oh my god, nej, jeg kan ikke lige nu. Jeg mener det, jeg kan ikke lige nu. Mikkel smør muren. Det er ikke sådan noget så meget. Pickaxe nu. Ja, pickaxe nu. Kom nu. Pickaxe nu. Please. Oh my god! Det er free fire. Jeg vil free fire dig. Okay, han var lige... Bro, jeg er lukket ud, Jeg er flækket for vildt. Hvorfor ødelægger jeg den der måde også? Den får bare edit den. Bro, what the fuck, man? Jeg kan... Endelig. Jeg kunne ikke edit den. Og så ned her. Oh my god. 300. Fuck. Mikkel, du er bedre. Nej, det var jeg ikke. Sorry. Hvornår kan vi spille et game? Jeg vil gerne have en rigtig god video. Var det din mur? Ja, Mikkel. 161. Nej. Fuck mig. Kan du være? Mig. Nå, kan vi ikke spille et game eller sådan noget? Reload eller sådan noget? Nå, Milas, har du sluppet den? Ja.